Goddag og velkommen til DR2 Udland. I dag der skal vi snakke med to drenge, som så skal... Vi har dem her, og de skal så møde en pige. Det har de ikke prøvet før, og det vil være en ny oplevelse for dem. Vi kan prøve at snakke med den første bror her, Arne. Kommer der fisse nu? Fisse! Du skal møde en pige. Det har du ikke prøvet før. Hvordan har du med det? Ja, du prøver at knalde. Hvad? Hvordan har du det med, at du skal møde en pige? Det glæder jeg mig til i hvert fald. Det skal I få tyvende, eller hold nu kæft, Jesper! Ja, undskyld. Vi skal få fyrene til at snakke ned i billiardklubben. Det er jeg helt sikkert lovende for i hvert fald. Hold kæft, Fisse! Vi skal se Fisse. Fisse. Og hvad siger du, Bjarne? I er brødre? Ja. Og det er Arne og Bjarne. Det er et af pro 2 og pro 1. Ja. Okay. Hvad siger du til det, Bjarne? Med fissen? Nej, du skal møde en... Ja. Hvad? Skal vi bare møde pigen? Ja. Nu kommer her. Ej, hvor er hun dejlig. Fisse! Har du fisse? Okay, Arne. Kæft for helvede. Ja. Har I nogen spørgsmål, I vil stille til Gitte? Hvad hedder du? Jeg har lige sagt, at hun hedder Gitte, ikke? Gitte. Har du... din egen sokkermos i stedet. Det er ligesom i filmene, det her. Det er ligesom i filmene. Kan vi se den fisse? Hvad hedder det? Fisse? Ja, hold nu kæft! Nej, nu ser jeg det her. Hvad hedder det? Har du i gang? Eller har du engang prøvet at vise din fisse til en? Nu skal vi prøve at have objektive spørgsmål her. Helt stille og roligt. Altså, ikke sådan nogle meget nærgående spørgsmål. Bare stille og roligt. Hvad vil I spørge Gitte om? Det er jeres første møde med en kvinde. Ja. Hvad vil I gerne spørge? Kan man lide rødvin? Ja. Det er et godt spørgsmål. Kan man lide rødvin? Vi har rødvin. Jeg tror gerne, Arne og Bjarne vil give dig en gave, Gitte. Altså... Øl, så vi bliver... Jo, hold kæft. Den der også. Nej, jo. Øl, så du bliver fuld, så vi kan bøje. Nå, jeg kan lidt der fissen. Nu kommer der røret, hvor snart Fisse! Okay, vi har et helt seriøst program her, så stille og roligt. Vi skal snakke med Gitte her om kulturelle forskelle. Skal du klippe hende? Nej, det skal jeg ikke. Men bare spørg. Nej, det er. Lad nu manden være! Jeg er ked af, at vi må afbryde udsendelsen. Fisse! Fisse! Skal vi bøje?